Og velkommen til den her lidt mere anderledes video, hvor jeg bare sådan sidder lidt og snakker. Fordi at min næste serie først starter den 1. december. Men efter jeg kom på YouTube, da jeg blev sådan total, måske en lille smule YouTube-narkoman. Fordi jeg laver ikke andet end at se YouTube lige i tiden. Og lige i tiden der florerer der sådan rigtig meget den her med 10 gode idéer til julegaver. Så der tænkte jeg, hey, det vil jeg være med på. Men jeg vil selvfølgelig lave det twist, som hedder, at det skal være bageting. Hvis du kender en, som godt kan lide at bage, eller du selv gerne vil ønske dig nogle rigtig gode bageredskaber, så vil jeg her i den her video komme med 10 rigtig gode ting under 300 kroner. Derudover så vil jeg fortælle lidt om min næste serie. Det vil jeg først gøre sidst i videoen. Og derudover vil jeg fortælle om et par konkurrencer, som der kommer til at være i den næste serie, som jeg glæder mig rigtig meget til. Men 10 ting, som jeg ville ønske mig til jul, hvis ikke jeg havde dem i forvejen, og hvis jeg gerne ville i gang med at bage nogle lidt mere tekniske svære kager. Jeg linker ned i beskrivelsesboksen til de her steder, hvor du kan købe dem. Husk endelig at subscribe på min kanal, hvis du ikke har været her før, så vil jeg blive mega glad. Kommenter gerne, synes godt om, del med dine venner, hvad du lige føler for. Yes, let's go. Jeg har taget en computer med, for ellers kan jeg ikke huske det. Lad os se, det første jeg har skrevet, det er en lille spartel. Den første, det er den her. Sådan en lille vinkel. Hvad hedder den vinkel? Det ved jeg ikke. Sådan en lille spartel her. Den fungerer bare mega godt til alt. Til at smøre kager op med. Til lige at få smurt, hvad hedder det, bunden jævnt ud med. Den er bare sådan en lille og fix. Altså, den fungerer bare. I stedet for den her lidt store, den går blive sådan lidt klodset. Den her, det er, hvis jeg skulle vælge et redskab, jeg måtte tage med, this one it would be. Så, den vil jeg ønske mig. Som nummer 1. Nummer 2 er en kagering. Og der har jeg taget den her med. Ganske vildt kagering. Men den er justerbar. Så man kan faktisk lave den helt fra, jeg tror det er 16. Ja, 16 cm til 26-ish eller sådan noget. Og det synes jeg er mega rart, fordi så kan man lave forskellige størrelser. Jeg er mega glad for den her. Den har fungeret godt. Det er faktisk blomsterbærs. Den har jeg været glad for. Jeg synes, den virker og fungerer. Jeg har brugt den virkelig meget. Den har også holdt igennem hele bagdysten. Så det er nummer 2 på listen. Uha, jeg skal også lige skrevet kageplast på, fordi man kunne godt ønske sig den her sammelt kageplast. Du ved, fordi kageplast det er sådan en lidt mærkelig julegave. Her har du noget kageplast. Men hvis man ønsker sig en kagering, så kunne man godt ønske sig sådan en kageplast samtidig med, hvis I kan følge mig. Måske. Næste på listen er en springform. Like this. Sådan en her, til at bage din bund i. Og der kan du faktisk også, hvad hedder det, støbe dine kager i. Der behøver man egentlig ikke kageringen, men ja, den her er jeg rigtig glad for. Fungerer godt. Man kan få dem i forskellige størrelser. Hvad vil jeg sige? Jeg synes faktisk, den her måske er lidt for stor. Hvis jeg skulle købe en, så ville jeg nok købe den i 22 cm. Men jeg linker til det nede i beskrivelsesboksen. Nummer, hvad er vi kommet til? 1, 2, 3. Nummer 4. Tyller. Jeg elsker tyller, og jeg elsker tyllsæt. Nogle gange kan man få sæt, der er på tilbud. Jeg prøver at se, hvad jeg kan finde. Ellers kan man købe tyller individuelt. Og der vil jeg linke, hvilke der er min absolut yndlingstyller. Og det er lidt det samme med kageringen. Når man ønsker sig den, så er det der med kageplads, det hører lidt sammen med. Når man ønsker sig tyller, så ønsk dig nogle plastiksprøjteposer. Fordi de der stofsprøjteposer, det er så mega irriterende. Fordi man skal hele tiden gøre det rent med plastiksprøjtepose. Jeg ved godt, det er måske ikke så miljø rigtigt, men det er altså bare så meget nemmere, når man bager meget. Så ønsk dig tyldsæt og plastiksprøjteposer. Det næste på listen, det er et kagefad. Ah, hvorhen har jeg det? Jeg har et mega flot kagefad. Lige to sekunder, lige prøv at se, om jeg kan finde det. Jeg har lige købt det her, nu er det altså lige lidt beskidt, men jeg har lige købt det her kagefad fra Kasa. Jeg ved ikke engang, hvad det er. Men jeg købte det i Merco, og det koster 199, og det er virkelig flot og yndigt og elegant, og tager ikke fokus væk fra kagen. Jeg ser lige, om jeg ikke kan finde et link til det, fordi det er virkelig nice. Og jeg havde lyst til at ønske mig det, men jeg skulle bruge det, så jeg blev nødt til at købe det. Men det havde stået på min ønskeliste, hvis det var. Hvis nu man vil ud i sådan lidt mere retro-ish, så kan man også gå på loppemarked. Jeg har lige været i gang med at lave noget. Men det her kagefad, det fandt jeg i en secondhand store, en genbrugsbutik, og jeg tror, jeg gav 25 kroner for det. Så hvis man vil ud og være lidt mere kreativ og
give sådan noget lidt mere unikt, så kan man altså sagtens gøre det. Jeg har i hvert fald været rigtig glad for det her. Godt. Nummer 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nummer 6 på listen. Der har jeg skrevet en håndmixer. Og det tænker jeg egentlig, fordi jeg kunne godt tænke mig at have skrevet en køkkenmaskine på listen, men jeg synes bare, at det er bare for dyr en julegave. Men jeg ved ikke, hvis der er nogen, der giver mega dyr julegave, så kan man godt ønske sig sådan en, men ellers så spar op til den, fordi den er altså virkelig uundværlig, sådan en køkkenmaskine. Fordi at når den pisker, så kan du lave en masse ting ellers. Men hvis man ikke lige, jeg synes ikke, man skal ønske sig det julegave, jeg synes, det er for dyrt. Så derfor har jeg skrevet en håndmixer, fordi den kan sagtens bruges, og den kan bruges langt hen ad vejen. Det er bare lidt, man skal stå, ja, you know, og piske, ikke? Men den har jeg også skrevet på, og der vil jeg linke til en rigtig god en, jeg lige har købt, som jeg fik til 299 på tilbud, og jeg ser, om jeg ikke lige kan finde den, og så lægge den ned. Det næste, der har jeg skrevet en stavblender, og jeg ved faktisk ikke helt, hvad det hedder, det som jeg vil prøve at forklare, men det er en stavblender, der både er en stavblender, en pisker, og en sådan nødehakker. Hvad hedder det? Jeg ved ikke rigtig, hvad det hedder. Men sådan en, der ligesom har tre dele i sig. Den er super, super fed, fordi man tit skal bruge en stavblender, og man tit skal bruge en til at hakke nogle nødder med. Så det er ligesom sådan et kombineret i en, så man ikke skal have tre forskellige apparater, men man faktisk kan få et apparat, som indeholder alle tre ting. Sådan den både har en pisker, en nødehakker og en stavblender. Så det vil jeg i hvert fald også ønske mig, hvis ikke jeg havde. Jeg har faktisk ikke på min ønskeseddel, fordi mine går i stykker. Så det står i hvert fald på min ønskeseddel i år. Så har jeg en almindelig spartel på programmet også. Hvor har jeg smidt den henne? Her. Ganske almindelig spartel. Og der kan man godt ønske sig et par stykker, for den er jo ikke voldsomt dyr, den her. De er super gode, når man laver musser, og ting skal vendes, og det skal blive ved med at være luftigt, fordi den er med til at kan vende det rigtig fint, så man bevarer den her luft, der er i en mus eller i en eller anden, lad os sige, en marengsbund, eller hvad ved jeg. Det kan man i hvert fald godt ønske sig, sådan et par gode spartler. Så har jeg skrevet pastafarve på. Og det er simpelthen fordi, at jeg ved, at man kan få sådan et sæt af dem her. De er mine yndlingspastafarver, som er fra Wilton. Der kan man få sådan et sæt, hvor man får, jeg tror, man får 12 farver eller sådan noget. Jeg finder lige ud af det. Men de er i hvert fald super gode, og man har virkelig lang tid, for du skal ikke bruge særlig meget af det til at indfarve med. Så det vil jeg også ønske mig. Jeg kunne faktisk godt finde på at ønske mig det, for jeg kunne godt bruge nogle flere farver. Det tror jeg måske, jeg gør. Yes. Så har jeg skrevet silikoneforme, som er dem her. De er så mega nice, og man kan lave så vanvittigt flotte desserter med dem her. Jeg har både de runde her, og så har jeg nogle med en lidt mere flad dut, og jeg har nogle aflange. Jeg har virkelig mange af de silikoneforme. Jeg tror, jeg fandt 15 eller sådan noget, da jeg på tidspunkt var på ferie på Azorerne, hvor de kostede sådan 15 kroner stykket, og det gør de altså ikke her i Danmark. Men jeg vil finde nogen så billigt som muligt, og linke dem ned i beskrivelsesboksen. Jeg synes virkelig, de er nice, og man kan virkelig lave nogle fine ting med dem her. Nu tror jeg, jeg har sagt 10. Jeg har så lige en mere ting, som jeg bliver nødt til at sige, fordi det er den her. For jeg er mega glad for mit køb. Når man smører kager op eller pynter dem, så er det vildt nice, at de kan stå på sådan en fad her, som er roterbart. Fordi det er nemmere, sådan, det er nemmere at håndtere kagen, og det er nemmere at få smurt den lige op. Og den her, den fandt jeg på eBay til, hvad gav jeg? 34 kroner, tror jeg. Hvor fedt er det? Jeg synes, det er et røverkøb. Og den fungerer altså. Jeg har haft en, som er dyr, men jeg synes, den her, den... For mig fungerer den virkelig fint, og jeg er virkelig glad for den. Okay, så det var 11 ting, men den her, den gælder ikke helt. Men den ønskede jeg mig, hvis ikke jeg havde haft den allerede. Yes! Det var min første snakkevideo med 10 ting, som man kunne sig i julegave. Bage edition. Nu vil jeg så fortælle jer om min næste serie. Min næste serie, det kommer til at være en julekalender. Og den her julekalender kommer til at være sådan, at i alle hverdagene, altså det vil sige mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag og lørdag, der kommer det til at være de her nemme videoer, vil jeg kalde dem, som er korte videoer, hvor man kun ser mine hænder lave det her, vi skal bage. Det kan fx være, hvad kan det være? Det kan være pebermyntebolsjestokke, det kan være kandiserede æbler, det kan være brændte mandler, det kan være sådan alle de der ting, der er sådan mere simple. Så vil jeg lave det lidt mere avanceret. Anden søndag i advent, tredje søndag i advent, fjerde søndag i advent og juleaften. Der vil jeg gå ind og vise nogle sådan lidt, hvad kan man sige, vildere ting, eller ting, der måske kræver lidt mere tid, end de her nemme nogen, der vil være i hverdagen og om lørdagen. Når jeg så har vist de her lidt større ting,
derefter vil der hver gang blive udløjet en konkurrence. Jeg ved ikke helt endnu, hvad konkurrencen skal være, men man kan i hvert fald vinde nogle super fede præmier, synes jeg selv. Jeg vil lige prøve at finde en af de præmier, som man kan vinde. Som jeg ved, der har jeg et samarbejde med Dr. Oetker, så derfor har de været med til at sponsorere den her fede præmier. Og den er sygt heavy, den her. Der er alt fra lavkagebunden til alle mulige julepulver, krydderier, appelsinskal, muffinsform. Den her nye, den er sygt nice. Vaniljepaste, jeg elsker den. Dem her til at lave kransekage med til nytår. Der er krymmel i alle mulige former og farver. Der er bagepulver, der er mere krymmel. Den her den nye krymmel, den er vildt nice. Guld krymmel. Jeg elsker den. Så har vi noget forskellige aromaer. Så har vi det her chokokopper. Virkelig nice. Mandel, flager, mandelmel. Ja. Okay, nu stopper jeg. Der er virkelig mange ting i dem her. Så den kan man vinde. Jeg har to af dem, som jeg har udløjet. Og derudover, så vil jeg udløje... jeg burde jo lige have taget det her med. Den her vil jeg udløje. Også en... hvad hedder det? En adventsdag, som er den store bagedyst opskriftsbog. Og der har jeg en masse nice opskrifter i. Jeg har blandt andet den her, som er min yndlings. Min finalekage med min absolut favoritbund. Så den her kommer til at være. Og juleaften, der bliver det. Begge dem her. Både den store med opskrifter fra 5 sæsoner. Og den lidt mindre, men også fra 4 sæsoner. Og den her med juleopskrifter. Her i her har jeg også et par opskrifter, som blandt andet er glutenfri. Så juleaften er det en lidt større gave, hvor man vinder begge de her bøger. Og ellers så er det den ene bog og den her kæmpe pose fra Dr. Oetker. Jeg glæder mig sygt meget til, at I skal se den her julekalender, jeg har lavet, og jeg håber virkelig, at I vil tage godt imod den. Og ellers vil jeg bare sige tusind tak, fordi I har set med, og vi ses meget snart. Hej hej!